Frank Rasmussen er iværksætter. Han har skabt sig en større personlig formue på at starte flere succesfulde virksomheder. Heriblandt mobilselskabet Telmore. I år 2000 tog Telmore kampen op mod de store mobilselskaber, og 4 år senere kunne Frank sælge virksomheden. Han elsker jo kampen og krigen. Og den store mod den lille, det var hans rigtig stærke side. Ikke? Og når der så ikke sker så meget, så begynder han at kede sig lidt, og så smider han en håndgranat ind i manegen. Det er jo sådan en rigtig iværksættertype. Hej Bjørn. Og Frank kan ikke lade være med at iværksætte. Det er 3 år siden, han solgte Telmore. Og nu er han klar til at gentage succesen med et nyt mobilselskab, Bebop. Ja, men jeg tror, han tog det som en leg, men jeg tror, skolen. Det virkede sådan. Han var bare altid glad og fuld fart frem. Det var sådan, han blev hurtigt den, der bestemte sådan i klassen. Alfahanden. Førerhunden, ikke? Ja. Han var den største. Han ikke har en formel uddannelse. Det er jo både den stærke og den svage side ved den formelle uddannelse, at så tænker folk jo lidt på den samme måde. Frank, han tænker på en anden måde. Og det er det, der giver ham kant og gør ham spændende og også lidt besværlig, fordi der er ikke så meget indforståethed i måden, man. Men nu har han alligevel været i business så lang tid, så det skal man måske tage med et gran salt. Han ved godt, hvad der foregår. Hvis jeg skulle beskrive Frank til en ny forretningspartner, jamen så vil jeg jo kigge på den forretningspartner og sige, hvad er det for en type? Er det en type, der går med Frank, eller er det ikke en type, der går med Frank? Hvis det ikke var en type, der går med Frank, så vil jeg sige, altså det kan være en vældig god idé, men så må du komme med pengene og lade være at involvere dig, og så må du lade Frank drive systemet, fordi hvis man ikke svinger med Frank, jamen, så tror jeg heller ikke, Frank, han gider at have dig med. Så sådan er det. Det er sgu Frank, der bestemmer. Worst case, jeg kan vide, når jeg spurgte rundt, det var, at TPT besluttede sig for, han skal ikke op og stå. Og det, der måske bekymrer mig mere, det er den der voldsomme kamp, som jeg oplever, der foregår i pressen. Jeg tænker, om man ligesom opildner konkurrenterne, om man ligesom. Jeg kan godt se, jeg hører, hvad du siger, og jeg forstår det egentlig også godt, men alligevel så skaber det sådan vist, okay. Jeg tænker lige, hvad er den blod? For mange tror jeg, det virker ligesom sådan en rød klud. Kæft, mand. Nu skal vi ud af gangen. Det må jeg sige. Nej, jeg er faktisk uenig. Altså, det synes jeg faktisk ikke. Kommunikationsmæssigt er jeg ikke enig. Jeg synes derimod, kommunikationsmæssigt og PR-mæssigt har vi fået en start, der overgår alt. Ikke fordi vi har fået meget omtale, men fordi vi har fået den største servicevejder til at identificere os som fjende nummer 1 direkte. Ikke kun i forhold til intern strategi, men faktisk også i forhold til deres kunder. De er ude at nævne os nu i forhold til deres kunder. De fokuserer på os i forhold til deres pressestrategi. Så vil man sige, altså det er tydeligt uanset, men man kan ikke regne med alt, hvad der står i avisen, det ved jeg godt, men det er altså tydeligt, at man siger, de er dælende yngre godt nok pisse trætter. Det kan man ikke undgå for det. Det er jo så sandt, det kan man sige. Jeg kan så ikke bekræfte. Jo. Og Frank har sin egen tilgang til medierne. Allerede tilbage i 1999 havde Frank sin noget specielle entré på landsdækkende TV. Og jeg sidder så hjemme i stuen i Roskilde med min daværende kone og mine 2 børn. Og vi sidder og kigger på det her kæmpe tv-show, hvor dronningen og prinsen var inde i cirkusbygningen. Og der var alle de her kendisser, og så skulle der så samles ind. Men jeg blev sådan en lille smule stødt over, at alle de her virksomheder, der så donerede nogle penge til det her, det var på sådan store firma-checks, og jeg kan huske Jysk Sengtøjslager, mener jeg det var, der donerede 1 million kroner. Og den her 1 million kroner kunne så bruges til at købe varer i deres Jysk Sengtøjslager for. Og jeg synes det var plat. Jeg synes simpelthen, det var plat. Jeg synes, det var uanstændigt plat, det må jeg sige. Så jeg sagde til mine børn, ved I hvad børn, det der, det er ikke i orden. Nu kører farmand ind og giver nogle penge til det her show, og jeg lover, at jeg skal nok komme i fjernsynet på den ene eller den anden måde. Og så er lige kommet et bud på mit slips. Og det er ikke løgn. Altså jeg vil sige, der er ikke noget guld i det, men 100.000 kroner er der blevet budt for slipset. Han står i foyeren. Han står i foyeren. Det er helt fantastisk. Det skal I høre. Jeg forstår bare så tid, at jeg ikke har taget slips på i aften. Men her står den pæne herre
som rent faktisk går med en check på 100.000 kroner, som du har budt på Ole Slips. Er det korrekt? Det er på Ole Slips, ja. Men det er en betingelse. Jeg vil have en slips med hjem. Jeg byder 100.000 kroner slips her. Han ligner jo ikke just en executive, når han kommer ind ad døren i sin t-shirt. Da vi havde 50.000 kunder, så besluttede han, at nu havde vi fødselsdag, og så inviterede vi alle 50.000 kunder til et party. Og hvad nu hvis de alle kom, eller hvis halvdelen kom? Jeg tror, der kom 3.000 eller sådan noget, og det eksploderede, fordi folk de sms'er til hinanden. Også internt i branchen er man opmærksom på hans særlige kvaliteter. IT-magasinet Come On har netop nomineret Frank Rasmussen som årets udfordrer. Ja, han vil slås. Og han vil slås mod den store, og der er jo noget positivt ved, og den lille, der slås mod den store og så videre, ikke? Så bliver uretfærdigt behandlet og alt det der. Vi har fundet på at stifte en pris. Den pris, den hedder selvfølgelig Come On-prisen. Det at ture simpelthen tage et opgør med nogle af de etablerede spillere og sige, okay, vi vil sgu også have en chance her. Og så bare give den hele armen, og så se, om ikke det lykkes. Og hvem andre kunne den gå til end Frank Rasmussen? Jeg vil altså sige, I kan godt se på mig, jeg skal ikke op og stå på den stol her. I den her måned er der ikke nogen månedens medarbejdere. Der har vi egentlig sagt, at det er simpelthen alle, der er blevet ved, fordi de har ydet en helt utrolig indsats. Det er klassisk prank, at intet er overladt til tilfældighed. Første gang, vi skal på firmafest, så det kan kun blive godt. Jeg ser ikke en udfordring som noget uovervindeligt. Altså, og det er også, man kan sige, det er jo gængs for at gå ind i mobilbranchen, men hvad Gud ikke har det fjerneste begreb om, det er jo sådan lidt aparte. Men det er jo sådan troen på, selvfølgelig kan vi gøre det. Når de andre kan det, så kan vi også, og vi kan gøre det bedre. Selvfølgelig kan vi det. Men jeg plejer jo altid at tage udgangspunkt i mig selv som forbruger og som kunde. Hvad er det egentlig, jeg vil have? Det er jo en af min drivkraft i, det er, at det skal være sjovt. Når det pludselig ikke er sjovt længere, så mister man også noget af motivationsfaktoren. Skal du ikke have din nonnekostyme på det her? Jo, men jeg skal lige være tis først. Det er simpelthen så yndigt, det er ikke. Gud, jeg skal også huske at hjælpe den skænke på. Jamen, det er alt for småt, det her. Martin. Jeg siger strøm. Ja, det er sådan en... Åh, det her! Ja, så... Jeg kan høre de samme høns hele tiden. Jamen, jeg vil godt sige velkommen til vores, jeg tror, det er vores første rigtige firmafest. Vi er i hvert fald mange nye medarbejdere, så man kan sige, jeg synes godt, vi kan tillade at kalde det vores første rigtige firmafest. Skål og velkommen. Jeg vil også, inden jeg siger andet til, vil jeg sige, helt fantastisk indsats i at yde den første måned af Bipop og Levet. Det synes jeg er flot. Man siger tit, don't rock the boat. Frank vil altid, hvis båden har sejlet for længe, stille og roligt, en skønt man går både højt og fart, så skal der ske noget andet, ikke? Rigtig bonede gulv ender Frank aldrig. Det tror jeg ikke, han gider. Men jeg kan ikke se ham som anden, det han er.
So when we found that we could not make sense, well, you said that we would still be friends, but I